Hvad så der, Nufia? Og jeg er klar med noget mere Lucky Island. Og I må undskylde simpelthen for, at den video, der kommer ud nu, altså den her video her, den kommer ud så sent. Det er jeg meget ked af og måtte meddele, men sådan er det altså lige blevet i dag, fordi jeg simpelthen ikke, jeg nåede ikke at lave videoen i går, så den ikke var, så ja, den var simpelthen ikke klar her til tidligere den tid, jeg plejer at uploade, så jeg håber, I bærer over med mig, og håber, at I har forståelse, men den kommer alligevel ud, jeg lægger alligevel en video ud, så må den bare lige komme ud lidt senere, og det tror jeg egentlig er fint nok, jeg tror ikke, at, jeg tror ikke, det er noget diggity dang, det jeg lige lavede der, hvorfor lavede jeg det der, piss os, det er altså rigtig irriterende, for jeg vil gerne have været i midten og tage de der blocks der, men det kan vi jo ikke rigtig nu, fordi jeg har kommet til at lave armor af det hele, hvad med dig, kan du, nej, hvad for en bog er det? Jeg er bare nysgerrig. Nok begge to. Fint nok. Ud med dig. Du burde ikke falde helt ned. Sådan der. Kom nu, please. Giv mig en pickaxe. Jeg har brug for en pickaxe. Enderpearls, det er også ikke dårligt i hvert fald. Men jeg har virkelig brug for en pickaxe, fordi jeg dummede mig. Men ja. I må undskylde, at videoen den kommer ud lidt senere, end den plejer. Men sådan er det. I morgen der er den tilbage til samme tid, som det plejer at være. Og det er klokken 15:30. Mener jeg. 15, ja, det er 15:30. Men hvis ikke, så slå notifikationer til, og ja, så får I i hvert fald at vide, lige så snart videoen kommer ud, hvis I ikke allerede har gjort det, så kan det varmt anbefales, fordi så ved man i hvert fald, hvornår, lige præcis, hvornår videoen den er ude. Sådan her. Please, giv mig iron tools. Eller sådan en der. Den sprang bare ind af Lucky Blocks. Det gjorde ikke så meget godt. Hende der, hun tror simpelthen på, at hun kan slå, eller hun kan vinde over mig. Og det kan hun ikke. Hun skulle lige have sit træsvær frem, og du får tæsk her. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Kom så, bop, der. Og du har taget, ej. Lækkert. Du har simpelthen lige taget nogle diamond blocks. Det kan vi godt bruge. Sådan der. Og, okay, og du får lov til at gå. Og du havde en pickaxe. Fantastisk. Sådan her. Kom nu. Please. Så lykkes planen alligevel. Også selvom at det lige var en lidt rodet vej hen til. Så lykkedes det. Oj, det er også lækkert det der. Men vi skal lige smide nogle af de her ting. Det er helt 100. Sådan her. Det behøver vi ikke. Det behøver vi heller ikke. Vi vil gerne have nogle blocks. Lad os bare smide den her. Det kommer vi ikke til at bruge. Og vi kommer heller ikke til at bruge den her. Den her. Kommer ikke til at bruge den der. Kommer ikke til at bruge den her. Oj, shit. Hvad var det? Jeg fik et chok. Jeg rystede helt, mand. Oj. Lad os lige komme væk herfra. Sådan her. Lige smadre den her blok. Sådan her. Hvad ved du, mand? Og klar til at få smæk. Smæk. Det var en kæmpe fejl af dig, fordi jeg har speed, og det er altså nærmest umuligt at stille noget med, og du er ikke engang svært. Det er altså ikke han er ikke den smarteste. Det vil jeg sige, det er ikke det smarteste han lige er gang i her. Og de dobler mig. Men det er fordi ikke så meget ud af, fordi jeg vinder alligevel over det med. Kom så. Ja, tak. Okay, og hvad havde du af gode ting? Ikke så meget, men du havde da et eller andet. Lad os se, hvad du havde. Det er okay svært. Der er mange af de svære der. Så det behøver vi ikke. Sådan der. Vi behøver ikke den der. Nej, please. Lad os lige få en nogenlunde fri hånd. Vi vil gerne have regen hernede. Vi har ikke brug for den der mere. Vi kan lige så godt gøre sådan her. Få noget mere plads. Og så tror jeg faktisk lige, vi trækker os til en ø. Og det bliver den her ø, fordi det var den, som hun kom fra. Og hun havde taget maden. Hun havde ikke taget den der blok der. Det var lidt mærkeligt. Okay, så gør vi det. Vi skal have bukser. Check. Vi skal have en hjelm. Check. Vi skal have sko. Check. Og vi har chestplate. Check. Og en bue skal herned. I stedet for den der. Den behøver vi ikke. Og vi behøver heller ikke den her. Fordi vi skal have der på. Sådan her. Vi behøver ikke det der. Det er noget skidt. Skal vi ikke have noget af. Og behøver vi heller ikke dem her. Vi behøver lægge den her. Nede på hotbaren i hvert fald. Så vi gør sådan her. Sådan her. Så tager vi en til af dem her ned. Fordi det er så meget lækkert at have. Og det tror jeg faktisk er det. Skal vi have harming også? Vi skal have blocks hernede. Så det kan vi ikke rigtig gøre. Vi skal også have mad så op. Sådan her bliver det. Og så går vi altså bare i krig. Har vi en TNT wound? Det er jo drømmen. Nej, det havde vi ikke. Det var også rimelig udsat sted, for det stod der. Er de der to sammen? Jeg ved ikke om noget kunne tyde på det måske. Ja, de skyder i hvert fald ikke efter hinanden, så det kunne godt være, men det er også fint nok. Det kan vi godt, det har vi før klaret, og det kan vi godt klare igen. Kom så. Sådan der. Inden du regenererer
meget. Kom så. Dø med dig. Dø med dig. Please. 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 Dø. Nu. Med dig. Eller bare blive skudt ud. Eller et eller andet. Sådan der. Og hvor er den sidste? Han er der. Okay. Han er dummet, så må man sige. Det må man altså bare, det må man bare erkende. Han har sat ild til sig selv. Det er en dum idé, vil jeg så hilse at sige. Ja, endnu mere dum idé det her. Han lukkede simpelthen sig selv inden. Det var nok noget af det dummeste, man kan gøre der. Nå, men det er altså ikke alt. Vi tager et spil mere. Nå, men så er det altså blevet sommertid. Og også selvom det ikke er sådan udenfor, så er det da sådan her i spillet. Og det er dejligt. Det er lækkert. Og lad os lige få brugt den der, inden vi lige kaster den ud. Fordi jeg gider simpelthen ikke have den. Den er fuldstændig ligegyldig. Jeg har lige fundet ud af rigtig, altså hvad den gør godt for. Den gør ikke rigtig godt for noget. Det er til gengæld et godt svær. Så vi behøver ikke at lave svær. Sharpness 3, I believe. Nej, sharpness 2. Så kan man slå dem sammen. Eller hvad? Få sharpness 3. Eller hvordan var det de andre der, de gjorde? Der var i hvert fald mange sharpness 3 svær i den sidste bane vi spillede. Så det kan jo godt være, at det er noget man kan. Det er i hvert fald ikke. Jeg mener ikke, at man får en anvil. Man kan selvfølgelig lave anvils. Det er jo klart. Det kan man gøre. Det er der ingen. Nej, der fik jeg et sharpness 3. Væk med sharpness 2. Okay, fint nok. Jamen, fair nok så. Hvis man kan det, så er det da bare lækkert. Få sådan et svær. Og noget armor. Det er fint. Kan vi godt lide. Og det er fint nok. Jeg tror, det er ikke alle bloksene, men det var en stor del af dem. Det var ikke meget fordel der, hvis vi tog. Det var ret rart. Jeg tager lige noget mad her, tror jeg. Og så bygger vi altså bare ind i midten rigtig hurtigt. Jeg tror, hvis vi laver en pickaxe. Skal vi lave en pickaxe? Er det det, vi gør? Hvad er det, det vi gør? Det er spørgsmålet jo. Det er jo spørgsmålet. Det er livets store spørgsmål. Laver man en pickaxe, eller laver man? Det gør vi. Vi laver en pickaxe. Det tror jeg sgu, vi gør. Det gør vi. Vi laver en pickaxe, så vi kan få det diamond derinde i de der små sandslotte rundt omkring. Så det tror jeg, det vi gør. Vi har i hvert fald nok blocks til at komme derind, så det skulle ikke være noget problem. Gør lige sådan her først. Bum. Så laver vi dubbidi-dum. Sådan der. Og så laver vi en Helmut Hansen. Vi laver sko i stedet, tror jeg. Jeg ved ikke hvorfor, men før lavede vi. Ja, det var godt, at jeg ombestemte mig, fordi vi har faktisk en god hjelm. God hjelm. Vi har en god hjelm i forvejen, så det tænker jeg alligevel, det kunne have været ligegyldigt, om vi havde lavet en hjelm eller ej. Så nu skal vi altså prøve at komme derind. Jeg vil gerne have haft noget skud ham derned, men det har jeg ikke. Så det er lidt surt. Okay. Jeg kan godt komme derind. Kan jeg ikke det? Vi tager chancen, ved du hvad? Hvor intet våger, intet vinder. Kom så. Please, lad mig komme derind. Sådan der. Ingen grund til andet. Sådan der. Ikke nogen grund til andet end bare bygge op der. Og den har vi nu. Fint. Og et svær. Lækkert. Jeg ved ikke om det er bedre, men nu har vi i hvert fald to af dem. Det er jo sådan set okay. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle gøre godt for at have to, men nu har vi altså to. Og ham derinde, han er nøgen, så lad os lige prøve at hoppe herover. Og whoops, der var hul der. Og han har simpelthen bygget en lige vej over. Og det har han gjort til ham. Okay. Jeg prøver at gå indenfor i det her hus her. Der mangler simpelthen at blive taget to lucky blocks. Der er pil. Der er en regen wand. Det var to gode lucky blocks i hvert fald. Så laver vi et chestplate, fordi det er vist kun af guld, ikke? Jo, det er det da. Og så har vi tre tilbage, og dem behøver vi faktisk ikke rigtig at bruge på noget endnu. Noget vi kan gøre selvfølgelig, det er jo lige at smadre ham der. Fuldstændig, sønder sammen. Lad os lige gøre sådan her. Han samlede lige den op. Hvis han har buepil, så kan jeg godt være rimelig meget på den her, vil jeg sige. Nu skal de der stoppe. Der kom selvfølgelig lige noget der. Ja, jeg tror jeg lader ham være. Det var nogle dumme pile jeg brugte. Men jeg har stadig mange tilbage, så det er fint nok. Jeg tror vi løber hele vejen over. Skal vi prøve? Ved du hvad, vi prøver? Tag chancen. Please, ikke skyd mig ned. Tak. Og så har vi ham herovre, har vi ikke det? Eller hvad? Det har vi måske ikke. Okay, der var en der skød efter mig der. Hvem var det? Ham der, han er i hvert fald død. Hvor er du? Der, mate. Sådan der. Og selvom jeg ikke lige kunne hoppe, så døde han altså. Jeg vil gerne lige have hoppet for lige at få sådan et ekstra lille, lidt mere højde på ham. Jeg troede faktisk ikke, jeg ville ramme ham derfra, men det gjorde jeg. Så det er fint. Og vi har en til diamond block. Der er seks spillere tilbage. Hvad fik vi der? Hvad er det der for net? Sharpness 3? What? Jeg troede så kun, det var sharpness 2, men det er jo ret vildt.
Det ser ud til, at det faktisk er noget, man får rimelig ofte. Sådan 50-50, om man får sharpness 2 eller sharpness 3. Og der har vi noget iron. Det ved jeg ikke, det kan vi ikke bruge så meget, fordi at vi kan lige så godt gøre det her. Der var du. Jeg tænkte lige, om de har smadret deres crafting table. Det ville da være deck move. Nå, vi tager og laver sådan en der, og så laver vi sådan en hjelm. Vil du være fuld diamond? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Vi har det bedste gear, vi kunne have. Vi kan selvfølgelig enchant det, men det er sådan set også det. Ram ham, ram ham, ram ham. It's all about that hit, about that hit. Kom nu. Et hit. Bror han. Peace også, mand. Jeg kan høre noget, og det er ham der. Sådan der, ud. Jeg vidste, jeg havde ramt ham igen, mens han var i luften, ikke? Så han røget ud. Skal vi prøve at se, om vi kan lave sådan en dobbelt her, hvis han går op igen? Prøver vi. Rammer jeg ham slet ikke. Det var da virkelig skævt, det der. Nå, nu vil vi prøve. Prøv parkour king. Shit. Og ham der, han skal bare begynde at gå lidt. Så har vi ham. Kom så. Gør noget. En af jer. I bliver sgu nødt til at gøre noget, du. Han er svært. Ved du hvad? Vi spiser, så går vi. Det er det, vi gør. Vi skyder, spiser, går. Sådan der. Sådan der. Øj, shit, mand. Det var bare one hit, one shot. Eller, ikke one shot. Det var mange shots, men knockback 2. Øj, hvis han havde ramt mig med det, mand, så var jeg der fløjet af bongo til. Kom så. Hvad er det, han ved ham der, mand? Han laver ikke en radisedusse, mand. Nå, der kommer en derovre, kan jeg i hvert fald se. Så ham skal vi lige prøve at nakke, inden han kommer. Hej. Wee. Halløj. Jeg tænkte, ej, jeg behøver ikke hans ting. Jeg har så gode ting i forvejen, så det kunne være lige meget. Det eneste, jeg kunne bruge, det var faktisk Enderpearls, men det tænker jeg ikke, han havde. Så havde han nok brugt dem. Alligevel. For why not? Så er spørgsmålet bare, lad os lige stå og lave som ingenting. Og så, så kommer han der. Nå, ved du hvad, vi prøver sgu bare den her. Du skal bare op af hullet, mate. Kom lige der op derfra, altså. Sådan der, ud med dig. Jeg har ikke brug for dine ting. Det svær meget godt, men... Nå, det fik jeg så også. Væk med dig. Og... Hvad er der på den her? Efficiency and knockback. Hvad fanden er det for noget? Jeg troede, det var sharpness på eller andet. Det kunne være lækkert. Og... Har jeg en svær? Jeg har en svær. Så kan alt andet være fuldstændig ligegyldigt, mand. Sådan der. Og lad os bare lige clear alt op. Jeg ved ikke hvorfor, fordi der er kun en tilbage, så det kan være lige meget. Nå, han er helt derovre. Han er helt derovre. Okay. Så troede faktisk, at jeg troede ikke, det var helt derovre. Så spørgsmålet bare, om man skal bygge ind til den der ø, og så bygge videre ind, eller man bare skal bygge herfra. Det er bare lidt risky, er det ikke det? At skulle bygge herfra, det synes jeg bare. Han kan bare skyde os ud, hvis det er. Det er også det, vi lige er lidt... Det er lidt det, jeg er bange for lige nu, at han godt kunne finde på, tænker jeg. For hvorfor skulle han ikke gøre det? Fordi han er helt nøgen nærmest. Det er virkelig... Han ser virkelig ikke god ud. Altså han er virkelig presset ham der. Han har ikke noget armor. Han har været herinde i midten, men har ikke taget de her blocks. Det giver ikke mening. Det giver ingen mening, mand. Jeg smeder dem bare fordi, at det er sjovt. Bare fordi, det er mega hyggeligt. Og så skal vi også lige have noget... Speedy Gonzales. Whipper, whipper, whipper. Sådan her. Og vi kan lige så godt spise. Sådan her. Så ved jeg ikke, om vi skal sætte ned... Vi sætter sgu ild til ham, du... Jeg troede lige, vi faldt ned, ja. Okay. Halløj. Så er vi begge to på ild, mate, men du flyver bare nu. Flyv! Learn how to fly! Hej. Jeg hopper efter dig. Whee! Nå. Med den sejr, og med de to sejre, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I har set med i dag. Husk, at i morgen, der er jeg tilbage til den normale tid, 15.30, og så kan I se med der. Indtil næste gang, så må jeg have det helt fantastisk. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og smid et like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi bare i morgen. Hej. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu.